filmer. Det er Aske på kontakt. Prøv at få kålen ud. Den lidt der. Var det ikke for fristende? Aske bevæger sig. Stå fremskridt. Aske! Kom her, Cecilia! Hvor går bagen med pinden? Hvorfor jeg kan ikke se en skid på den her film? Det er så mange sten! Ja! Nå, nu er det mange! Det er dernede. Kom her. Jo, sådan. Gå hernede. Nej, det er lige på trappen. Ej, Mia, jeg har set sådan... Herfra er der perfekt udsyn. Udsyn til konen af Aske. Ja, så kommer han. Nu giver han sådan en chok. Vær klar. Er I forberedt? 1, 2, 3. Aske har fået lort på hænderne. Skal jeg komme ud og hjælpe dig? Det tør jeg ikke, det ved jeg ikke. Jeg har aldrig ordnet noget dummere end en ko. Er det både vand? Undskyld, men hvad med Mikkel? Hubert. Ja, hvad med Hubert, Aske? Ja, okay. Ja, okay. Han gør en undtagelse. Den er her! Ja! Kom her, ko! Koko! Vi leger heller ikke køer. Ja. Kom ikke ud og kæmpe træ. Nej! Okay. Der er ikke noget bageri på, men fuck det, den filmer stadig. Det er så nej! Hvor er det herude? Vi kommer nogle flere mennesker. Okay, nu